YT. Velkommen til den her video. I dag så skal vi spille noget Minecraft. Ja! Hvad er det nu det her game, som vi spiller lige nu er? Det kan jeg ikke huske. Det ved jeg ikke. Kan jeg ikke huske, hvad det hedder, men det er også lige meget. Bare vi har det sjovt. Charles, jeg laver lige noget armor til dig og mig. Okay. Så sidder jeg. Og Charles, vi skal op i helikopter. Så Ja. har du set vores flag? Hvad er det med det? Prøv at kigge. Har jeg glemt, det var 2 par bukser, jeg har. Victor, vi har ikke et flag. Har vi ikke noget flag? Den er i lava. Jeg kan ikke se det. Det skal nok bare lidt længere heroppe af. Hvorfor kan jeg ikke finde vores fucking flag? Nej, man kan ikke bruge diamond hjelm. Jeg fandt lige en diamond hjelm. Victor, hvad for en farve er du på? Jeg er blå. Jeg er rød. Så er det spillerarmor! Vores flag kan jeg ikke engang finde. Måske er det bare blevet gemt så godt. Vores er under lava. Det er jo snydt, ja. Virkelig meget lava. Over det Virkelig hele. meget lava. Og YT, jeg håber... for det, Charles. Okay. Og YT, vi håber, I kan lide vores nye intro. Hvad er rigtigt, Charles? Jeg er ikke særlig god til bur og pige. Ja, du er. Nej. Tak for alle pilerne. Så løber du fra mig. Fuck dig. Bangeboks, mand. Jeg fik en chok, mand. Ej, hvor er min bur og pige? Hvor er min bur? Nå, der. Hvorfor tog du den der blå blok derovre? Siger bare, når du kommer herover, en af mine venner i diamantgear. Fuck dig. Hallo? Synes jeg så en rød lige der, gør ikke også det? What the fuck er det der for noget regnbue shit, han har? Fuck dig, Charles. Nå, der stod en pæmer. Han skal bare dø, mand. Nej, det var mig, der skudte dig. Nå. Gider. Hvis man dør, så mister man alle de der gode ting, man har fået skaffet, undtagen sin startergear. Ja. Det så jeg godt. Men du ramte min ven. Hej, Viggo. Der er en blå hår. Der er en blå hår. Der står bare en blå helt stille med vores andre. Der er en på dit hold, der... Jeg ramte faktisk med det der. Men han står... Han er på... Hvad er det? Han er på dit hold, og vi står bare helt stille. Vi dræber ham slet ikke. Hvorfor dræber du ham så ikke bare? Jeg tror, vi er teamet med ham. Rip dig. Og dit hold. Det er jo unfair. Vi står bare sammen. Nej, jeg er lige ved at dø, ja. Godt for dig. Nej. Nej! Nej!
Fucking lort. Okay, det var meget... Ja, der var lidt af bærlet i kisten, så. Every time I see your face, I'm forever doing the same. Smaller wave, smaller wave, smaller wave. With a big fat bop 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 bop. Charles, Hvad? du lugter. Det er bare ondt. Du er bare sådan en sådan. Det er bare ondt. Nu har jeg jo så mange piler, som jeg har brug for. Så mange Mad. penge, som du har brug for. Ja. Okay. Kan du ikke forstå mit sprog? Jo. Er det fordi, jeg snakker engelsk? Men du snakker jo dansk for helvede. Hvorfor har I nogen med diamond gear og alt muligt? Fordi nogle gange er man heldig at få diamond gear i kisten, og hvis man er hurtig nok. Skyder du efter en af mine venner? Fuck, jeg dør lige lidt. Ej, han er lige røven på mig. Løb. Ja. Fucking lort! Nå, det var min ven. Nå, fedt. Nej. Så du lige min ven? Fuck. Hvad havde han på? Jern eller diamant? Diamant. Nå, så er det min ven. Nå, men YT, jeg tror også, det er et godt sted at sige tak, fordi I gad til med, ikke, Charles? Ja. Det var bare lige en hurtig kort video, fordi vi ikke har lavet noget i noget tid. Men ja, så vil vi bare gerne sige tak, fordi I gad til med. Og så vil vi sige... Farvel. Hej hej.